Jakobsen, Vemmer. Fem gange har Mette Jakobsen prøvet at blive europamester, men et verdensmesterskab har hun aldrig taget. Nu skal det være. Alt presset egentlig lå på mine skuldre, fordi jeg vidste, at det her det kan jeg gøre. Men det var med en rigtig god følelse, at jeg gik ind til løbet. Den 22-årige Nakskov-pige svømmer på bane nummer 5, regnet fra øverst i billedet. Jeg er utrolig fokuseret på min teknik og utrolig fokuseret på min bane, fordi det er sådan, at det foregår udendørs nede på det er Rio de Janeiro, så det er på Copacabana-strand, hvor der er opbygget et bassin. Det tidsskema, som Mette Jakobsen havde lagt sammen med sin træner og kæreste Jens Glavin, holder fuldkommen. Mette Jakobsen med en halv længdes forspring til bane nummer 3. Jeg glædede mig helt vildt til at svømme det, og jeg gik til den fra start og havde fokus på det, jeg skulle have fokus på. 25 meter tilbage. Det første verdensmesterskab til dansk svømning i sigte. Det er så svært at sætte ord på, fordi det er jo det her med, at når tingene kulminerer, når man arbejder rigtig, rigtig længe for at opnå noget, og der er det så lige pludselig den dag, hvor man så står, hvor det man lykkes med det hele, jamen så er det bare sådan en følelse af glæde, lettelse. Ligesom sådan en, jeg vil ikke sige en sten, der falder fra hjertet, men alligevel sådan en wow, jeg gjorde det sgu. Og VM-guld til Danmark og nordisk rekord af Mette Jakobsen. 2:08:18, næsten halvanden sekund bedre end Mette Jakobsens tidligere nordisk rekord. Det betød for mig en hel masse, fordi jeg havde haft et par sæsoner, der havde været præget af mange ting. Astma og store kineser og mange andre ting, som havde lidt spoleret, at jeg havde fået de medaljer, som jeg måske nok havde syntes, jeg skulle have haft. Så for mig, der var det helt fantastisk at stå med den her guldmedalje. Mette Jakobsen guldvinder i en disciplin, som hun normalt ikke satte sig så meget på. Jeg uddannede mig som fysioterapeut undervejs i min karriere og arbejder som fysioterapeut i dag. Arbejder for Healthcare Danmark. Så har jeg fået en datter i mellemtiden. Og så dyrker jeg sport. Men det gør jeg så på et helt andet plan, end jeg gjorde dengang.